Ole, nu går I vandet. Det gør jeg. Skal vi lave makkerredning? Det gør vi. Kan jeg få det til at vende kajakken? Så kommer jeg over. Når min stævn kommer over til dig, så må du gerne lave et dovendyr. Sådan. Så kommer jeg lige til at pakke regn. Ja. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde en lille stik. Ved du hvad, dem tager jeg lige heroppe. Lige et øjeblik. Her er det. Så gør vi lige sådan her. Så har vi den. Så tager jeg kajakken. Kan du ikke give den et skub, så jeg lige får spidsen herover? Ja, tak. Tak for det. Så vender jeg kajakken op, og så må du godt komme hen til mig. Du kan bruge din dæksliner til at komme op langs din kajak, hvis det er. Ja, jeg ville egentlig gerne have haft bagenden dernede. Det var mig, der så, godt. der så forkert. Jeg vil gerne have den vendt. Det gør vi lige. Og hvis vi kanter den, så drejer den bedre. Sådan, Ole. Så skal du ikke ligge så meget længere i det kolde vand. Så hvis du kommer herop, så stabiliserer jeg kajakken ved at lægge mig ind over den. Og så kommer du op. Klar? Ja, så kan du komme over de pagajer der. Det skal jeg have gjort bedre til næste gang. Pagajerne, de ender, hvor de ender. Ja, de ender, hvor de ender. Det vigtigste er at komme op og sidde. Er du okay? Ja. Ja, sæt på bagpå først. Få det godt ned omkring bagpå først. Kør armen op, ligesom når du tager det af under vandet. Så simpelthen kør op langs kanten. Yes. Og så tager du ved spidsen nu. Så har du godt moment til at få den op over. Det der. Det er et hug. Nemlig. Så kan du få pagaj at lege med. Værsgo. Så roer vi ind og får varmen. Jeg gør det. Skide godt, Lars. Forstår. Tak for hjælpen. Tak. Det er meget varmere end i går. Skal I have pumper? Nej, det passer ikke. Yeah!